Hej, velkommen til. Jeg hedder Vibeke og ansigtet bag Klinik Vibe. Jeg vil gerne byde dig hjertelig velkommen til den her lille video omkring farvernes fantastiske univers. I februar 2015 der færdiggjorde jeg min uddannelse som spirituel farvecoach, og den rejse ind i farvernes verden har givet mig utrolig stor indsigt og et fantastisk redskab til personlig udvikling, og det vil jeg rigtig gerne dele med dig. Nu er farvelæren jo et enormt bredt virkefelt, men sådan ganske kort fortalt, så består farver af partikler eller bølger, som vi med vores øje og med vores hud er i stand til at absorbere. Det vil sige, at en given farve har en helt specifik bølgelængde, og når vi kigger på den, så bliver den her bølgelængde absorberet via vores synsnerve, og de impulser de bliver sendt op i vores nerve, eller slået op i vores hjerne, og er med til at farve, så at sige, vores sansindtryk. Det er med til at farve vores humør og vores stemninger indeni. På samme måde som når vi har tøj på, så er der nogle særlige følenerver i huden, som er med til at absorbere eller registrere den her vibration, en given farve har. Og den her vibration, den bliver så via nervesystemet sendt op til hjernen, og igen farver vores humør og vores stemninger. Farver er med til at påvirke vores nervesystem. Det kan berolige, og det kan hæve, afhængig af, hvad situationen står i. Farver er for mig et virkelig fedt redskab, fordi det er gratis, og vi omgiver os af det 24/7. Og man kan sige, at den måde, vi terapeutisk kan bruge det på i vores hverdag, er jo ved at blive klædt på med noget mere viden. Og den viden vil jeg virkelig have den største fornøjelse af at give videre på nogle fagworkshop, som jeg vil præsentere for dig i den næste videofilm. Men lige nu kan jeg sige, hvis du bare er blevet lidt tændt på at vide meget mere om, hvad farver de står for, hvad de kan gøre for dig, så kan du gå ind på min hjemmeside, klinikvibe.dk, og gå ind i menuen og kigge under mine behandlinger. Der er der et helt særligt afsnit omkring farveterapi, hvor jeg beskriver lidt om, hvad farverne er og hvad de kan gøre. Jeg håber som sagt, at du bare er blevet lidt tændt, så på genhør og have det rigtig godt. Hej!